Hallo alle sammen, og velkommen til en video. I dag sidder vi sammen med Pingles underscore, og er sur, men egentlig bare Pingles underscore. Han var sur den dag, hvor han ændrede navn, så. De kender mig. Ja, I kan subscribe til ham, der vil være link nede i beskrivelsen. Men, yes, og vi jumper fuld B3 i hvert fald, eller Mario. Og jeg har lige to keys, jeg vil ikke med dig. Ja. Og, yes, I ser bare nogle kort med keys her. Yes, så fik vi åbnet de her keys, og... Jeg vandt diamond, hvad vandt? Jeg vandt guld og iron, tror jeg det var. Jeg vandt guld på emerald og iron på dia. Jeg tænker, jeg skal bare lige... Øj, der er en der, vi er der en der, nej. Vi tager Ibsen. Eller er han IV? Ja, jeg tror han. Ja, lad os bare prøve. Der fik vi i hvert fald lige speed. Okay. Okay. Nice. Okay, han jumper ravine. Er du klar, Fink? Ja, lige bag den næsten. Han er givet, han er givet, han er givet. Jeg tror foran. Og, ja, han, og der er en til, der er en til, der er en til. Jamen jeg teamede på, jeg kan rigtig gøre noget. Jeg teamede dem her. Tag gearet så. Okay, jeg lurer. Oj, der er ekstablen af Irene igen. I en charme. Ja. Jeg er på en anden. Jeg får ekstablen. Jeg får ekstablen. Nice. Okay, jeg lige på det speed, den har lige glemt her på mig. Jamen han er en bow-spammer, ser det ud til. Ej, hvor er det ulækkert det der. Jeg har ikke nogen pil på mig, mate. Hvor er du? Nede på det der vand, hvor den er kommet ned i det der hul. Vand, hvor den er kommet ned i det hul? Ja, altså, er det spawn, eller? Nej, du ved... Okay, nå. Jeg er død. Jeg kan lige til at jump igen. Jeps, så er vi tilbage. Det går vel lige... Det er ikke en mærkelig kop her, fordi det er 2 sekunder efter, men det tog lige 10 minutter at fix, fordi der var noget galt med mikrofonen, ikke også? Jo. Ja, der var, den sagde et eller andet, alt muligt. Robot ud af rummet, ja. Ja, men ja, vi har fået FIFA med, som I nok lige kan høre. Som er mod. Og der var lige en, der blev dræbt. Jeg tænker, at det var lige på dernede. Og så er også bygget. Og jeg skal nok prøve at linke pakken i beskrivelsen, men det er ikke sikkert. Er det min pakke, eller hvad? Nej, det er ikke det. Det er ikke det. Oj, der fik jeg bort lidt el. Men ja. Kom. Ja. Venstre side. En chant? Ja. Oj, okay. Tart. Jeg løber foran sporen. Efter ham her. Jeg cutter sådan... Hvor løber han? Han løber lige her. Okay. Han løber der bagved. Bag. Okay, er der en, der kan prøve at få et brush op ham? Han er der. Ja, så er han på lagt. Han har på lagt alt væk. Nej, bare på. For fik han? Ej. Ja, men han er alle dine ting i ændret tæsken. Okay. Ja. Ej, hvor er det, hvis I kan høre det? Hvad er det bare for? Det er flot, FIFA. Det er rigtig flot. Men ja. Jeg tænker... Nej, i hvert fald lige for min... Ja. I skal nok lige regne med, at der kommer i hele december, der kommer i, hvad hedder det, til at være, eller for den første 24, kommer der til at være, hvad hedder, juleklæder. Så ja, det er sådan, den var fra den første til 24, hvilket, ja, tror jeg de fleste godt ved, at en juleklæder var. Men, ja, FIFA, vi har også en adventskalender, ikke? Der kommer. Og den, jeg ved ikke, hver advent, jeg skal bare lige vide, vi har adventskalender plus julekalender, eller vi bare har julekalender. For jeg tror godt, det vil lave begge ting sådan, så dem, der ikke har adventskalender sådan, så de lige kan se, hvad det er, inden de køber det, for eksempel. Ja, det koster, ja, nu, altså... man kan købe det for ingen penge i hvert fald, det ved jeg. Ja, købe for ingen penge, men du kan også komme til det. Det er ikke besluttet prisen, du filmer man endnu, kommer. Nej. Men ja, den er ikke præcis 100%, men I har vel haft nogle tal oppe ved Dime Objects, tænker jeg. Hej. Hej, så langt er I endnu. Nej, det er jeg, der stod for at ønske den, og... Ja, det ved jeg godt. Jamen, det er bare, lige sådan, så folk tror, jeg ikke ved noget. Hvis jeg løber egentlig bare lidt ned bag ved at farme. Ja, og så vil jeg faktisk også lige tage noget op. Der er en, der sidder og siger, at jeg er bøser med at tage mine ting. Jeg fik en rigtig kommentar. Eller han så diskuterede med en eller anden, der hed Ossigot. Og jeg vil sige, det er sgu god at sige dig, Ossigot, fordi du, ja,
du sparkede for mig op, vil jeg sige. Den her, der hedder Mikkel 702, eller noget i den stil. Der er to, ja. Eller den til højre, ud til. Ja, men det synes jeg bare er sej. Der er nogen, der kommer ned til mig, og jeg fik lige pose. Altså, det er sådan lidt irriterende, han skriver det, når han, altså, han ved, hvad man siger. Der kom lidt mærkeligt kort, der var lige en, der kom ind. Jeg tænker lige at søge mine mushrooms lige hurtigt. Jeg fik lige et chok af min gap, så var jeg kuttet. Nej, jeg kan lige igen. Godt, så er jeg tilbage, og... Ja. Yes, jeg kommer her. Ja, 4 interne foran kommer fra spawn, jeg var i rummet. Okay. Hvor er hændring? Jeg står lige bare. Okay, jeg er nede i ravinen nu i hvert fald. Ja, det er helt der foran ravinen. Hvor er kommet der over den? Her, anden herovre. Der er to herovre. Okay, vi tager dem. Jeg fik den ind. Jeg får kombos fra den anden. Ja, jeg fik den væk til. Nice. Okay, Malte Crafts, han lootsikker. Jeg kigger ham, hvis han giver det. Bare sig, at han skal give det. Sig, at han skal give det. Okay, bare tager du det penge? Eller nej, jeg tager det. Jeg har ikke plads. Jeg kan sætte trotsfæret. Godt, der. Jeg er ret sikker på, at der er en initiativ. Der fik vi i hvert fald lidt action til videoen. Det er meget fedt. Lad os se, hvem er det, der... Ja, der er ikke nogen. Men jeg så må bare gerne sige før, så... Jeg er stadig på en bane. Jeg er stadig på to baner. Øj, hvor er han? Til der. Øj, der er en til nede i ravinen. Jeg får den. Nice. Hvor er den anden, altså? Den tjernet i ravinen, eller? Ja, men jeg tror... Jeg har aldrig nogen pile på mig. Det ser vi. Kommer han for en spawn, Lange? Han kommer hen for en spawn. Jeg løber ned i ravinegangen. Jeg ved ikke, hvor bliver han ikke. Han kom op. Jeg får ham. Jeg fik ham. Men jeg tror bare, det var pause. Jeg dør. Ja. Ned i ravinegangen. Jeg er død. Rip. Jeg er ned i ravinegangen. Ja. Nå, jeg kommer lidt til at jump igen. Så vi tilbage igen, og vi putter lige igen. Han har sit eget team, som han gerne vil have, jeg er ret på. Ja, det er faktisk dødt, fordi der var noget fejl. Nå, det er lidt trist, men hvor er hændring? Ravine. Du er på en spawn. Fifi for spawn camp. Hashtag spawn camp! XD. Præcis. Nå, Pingo fjerde lige bagved dig. Oj, der. Tak. Det var ham, jeg nakkede lige før. Oj, jeg har 13 gaps. Nak ham, der 4 tårn fik nok gear. Ja, jeg er på 16. Oj, Borg, nej, det er FIFA. Og jeg er lige på streak op der. Borg, ja. Det er FIFA. Jeg bliver stillet med lave, dreng. Jeg er på 3 HP. Jeg har 12, 11 gaps under. Prøv lige at kigge, jeg har lige fået grose. Jeg har tæt fra. Jeg var lige der død i Tyrant Guy. Ja, det var jo også før, da jeg fik det. Jeg gav i hvert fald lige en gang der. Hvorfor den hedder Mikkel Trit? Nej, jeg tror den hedder Mikkel Trier. Den er perfekte. Anden er der. Oh my god, anden. Fifi er væk fra spawnkabet. Nå, men jeg kan ikke komme væk herfra. Ja, der kommer i hvert fald... Hvis der er nogen, der ikke kan lide, at der ikke kommer noget, altså Mario op, altså en normal video, så kan det godt være, der kommer sådan, måske, nogle små cuts af, hvor jeg for eksempel PP'er med Pink Wolf eller et eller andet. Og jeg har taget pil med den her gang. Hallo, jeg skal snart tage op til ham i jorden. Hashtag subs. Han spurgte mig i går, så det var, hvornår skal vi optage? Ja, der... Ej, rådt. Pingo fik os frem. Vi skal lige frem. Okay, hvor er der bagved? 4 mennesker lige frem. Jeg har da ikke poppet dig. Nej, jeg har et halvt minut. Jeg prikker i hvert fald lige. De har lige fået også, ikke? Han bare løber. Nej, bare prøv. Nej, hvor ikke, man. Alle sammen poppet på, helt lortet. Jeg poppet på. Jeg fik bare lige sævet mine ting der. Jeg tænker, at vi tager det sidste jump, og så jumper vi. Eller så cutter vi videoen af i hvert fald.
Så er vi tilbage igen, og jeg tænker bare lige, vi plotter ned, og så prøver vi at se, om vi kan nakke dem. Yes. Jeg må lige undskylde, vi dør lidt meget, men det er da ikke så meget at gøre ved, i hvert fald. Ikke andet, vi kan jo bare prøve at nakke dem. Der er en herinde, der er en lige her. Han soler mig ind lige her. Nå, vi kan også bare tage den der. Og jeg dør, okay, hvordan døde jeg så hurtigt? Jeg tænker bare, at jeg kommer ned og hjælper jer noget. Han havde nok ikke her. Ellers... Nej, jeg har sat i sæt det, så ikke. Nej. Jeg har godt noget hjælp af jer. Men ja, ham der, jeg snakkede om før videoen, han hættede på sådan lidt på, at jeg havde bygget som en ting. Hvilket jeg så ikke har, eller jeg godt ved, jeg ikke har. Fordi jeg ved godt, det er forkert at gøre. Det er ham der også godt, han bakker mig op om det, hvilket jeg synes er meget fedt. For han godt kan se situationen. Så ja. Jeg synes bare, det er dårligt stil, at han sidder og skriver sådan noget, når han faktisk ikke ved, om det er bygget. Han kan jo se, at jeg har fået noget nogle ting efterhånden. Der kan man godt se, at der er mere end 5 sæt. Hvis han kigger over det. Hvor mange er de på? De 4 på mig, jeg på min spawn. Jeg fik næsten ud af den nye team, men ej, hallo. Folk, de blev ved med. Yes, jeg tænker egentlig bare, at jeg... Okay, det er penge, hvorfor du der? Nå, jeg cutter bare det til visual videoen af. Yes, så sidder vi her på YouTube Random Common Picker. Jeg har lovet at finde giveaway-vinderen. Og der kommer lige et kort inden, hvis den skriver videoen helt dag. Så jeg tænker bare lige, hvis jeg sætter linket, og så lukker crimes. Det kan være, undskyld, at videoen lige bliver uploadet lidt for sent. Men ja, jeg har bare glemt det, og så har jeg ikke haft noget at lave. Så det må I undskylde. Og det kan være, at jeg lød lidt træt lige nu, men det er fordi, den lige bliver optaget sådan et par timer senere. Så yes, det vil jeg også bare trykke vinderen. Lad os se det. Wow. Wow, virkelig Bertram. Nå, men tillykke til Anders og Bertram. Du har til og med den 2. december til at kontakte mig for at få dine ting. Og ellers finder jeg en ny vinder i Kyrin. Så vi ses lige, når vi slutter videoen af. Tak fordi du så med den video. Håber vi vil smide subscribe, like videoen, dislike, hvis der er noget, I kunne lide. Og der er link til den sure Pinkwolf. Eller den sure. Det snakker vi godt. Jo, det gør vi. Fordi det er altså... Hvad jeg kan se, at der står Pinkwolf underscore, og jeg er sur. Så kan du snakke om. Men ja, tak fordi du så med videoen. Husk at subscribe, like, subscribe til Pinkwolf, der er linket i beskrivelsen. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.